Hallo og velkommen til dagens episode. Jeg er på vej ned i studiet, fordi jeg skal ned og færdiggøre nogle redigeringsopgaver her inden weekenden. Så jeg kan tage ned til min rigtig gode kammerat Strede på Ærø her på fredag. Så jeg bare kan slappe max af, inden vi skal til New York. Så der er fuld fart på i dag. Jeg skal nå så meget. Ja, ha' en god dag. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skulle gøre uden de her cykeltasker her. Det er så fedt, at man ikke skal have en rygsæk på ryggen. Altså billedet af mig? Jamen det vil jeg da gerne. Du får en af den anden, Anders. Ja. Fordi Christian, det der, det var ærligt talt noget lort, det du lige lavede der. Nej, det er en kompetyne, der skal være helt. Ah, respekt. Ja, godt, tak. Der blev lige korrigeret. You cunt. Krill, hvad for en laver du nu? En dyre. Okay, respekt. Jeg skulle lige boble nu. Altså, kameraet kører rundt, fordi du er... Er du fucking nervous, eller hvad? Er det svært, vi skal lave? Theo nede fra Bills, han ser jo også... han ser jo også vloggen nu, Kalle. Fuck. What? Altså, du er en god vinkel til dig, det her også. Ja, så. Kan du se en tulipan? Jeg kan se røven. Kan du ikke se, det er en tulipan? Det er da en tulipan, det der. Det er da en tulipan? Ja. Ej, Christian. What? Jeg er lige kommet ned i studiet, og der er bare sket mega, mega, mega fede ting hernede. Imens jeg har drukket kaffe og holdt møder og sådan noget i dag, så er badeværelset blevet fikset, og køkkenet er blevet fikset hernede i studiet. Prøv at tjekke her. Håndvasken er blevet lavet og ser smuk ud. Og der er kommet helt nyt toilet på. Yes! Oh my god, oh my god, oh my god. Jeg ved, det er en lille ting, det her. Og for nogle af jer ser det sikkert smadret ud. Men what? Varmt vand. Koldt vand. Jeg er næsten lige kommet hjem i lejligheden, efter at have været nede i studiet. Nina og jeg, vi sidder og ser skam. Nina. Så 3, here we go. Hvor hurtigt var det, du så? Nina. Hvad sker der? Vi sætter os 3 stories. Slap af. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause